Italien i en vanvittig regnværskamp, men trods vejret spillede Danmark altså forrygende fodbold. Jeg håber, de kan nå nogenlunde samme niveau i aften, men det er vel også det, der kræves. Ja, det er det da. Altså, i mine øjne er Danmark på papiret det næste. Emma Snerle, som skal slå det første danske hjørnespark. God opbakning her på arenaen i Herning. Og det går hun altså lidt forkert ud af. Taber bolden til Jenny Thomsen. Godt lavet af Jenny Thomsen. Har der i dybden måske. Thomsen kører selv og vælger at skyde. Ved du hvad, det synes jeg egentlig er okay. Selvom Harder har lavet et fyld til venstre for hende. Når man er offensiv spiller og kommer rundt omkring feltet her, også til sit gode højre ben, jamen, så skal hun selvfølgelig forsøge sig herfra, Jenny Thomsen. Thomsen, som kommer fra heller ikke så langt væk herfra. Fint lavet af Kantorda, der får snydt et par danskere. Så er der masser af plads på venstre siden her til Boatin. Forsøg udefra, og så afslutningsmulighed. Stolpe ud for Kantorda. Det brænder på for danskerne. Kæmpe mulighed til Sofia Kantorda. Ja, det er som om, at de danske spillere faktisk sådan et par sekunder fryser dernede, fordi... Får den fra Veje. Sara Holmgaard. Godt løb. Og lad os se indlægget. Der er masser af plads herinde til Signe Brun, men den kommer en lille smule bag ved hende. Jeg kan se, at hun lige slår sig selv i ansigtet faktisk lidt flere gange, fordi det, hun gerne ville, var at finde Jenny Thomsen. Det her, det er godt igen. Harderne bliver fundet i mellemrummet. Holmgaard med en fint indlæg, og så prøvede hun altså at finde Jenny Thomsen derinde, Signe Brun. Hun timer den lidt for dårligt, derfor hun ærger. Hold her. Signe Brun, ja, det er rigtigt spillet til Thøgersen, venter på hende. Thøgersen, den bliver spids, den der, skal skyde. Thøgersen gør det også. Redning fra Laura Giuliani. Ja, det ender jo faktisk sådan lidt tilfældigt at blive et godt angreb med Snerle, der spiller Signe Brun fri, men det var slet ikke Signe Brun, hun prøvede at finde. Og så er det altså Thøgersen, Expressen derude. Men fint synes jeg, at Brun at vente på, at Thøgersen kommer i løbet. Så synes jeg egentlig, at det er fint nok, at hun afslutter. Plads på højre siden. Kantorda. Stadigvæk Kantorda til bagerste stolpe. Og det er altså en giftig situation her. Piemonte, der ikke er langt fra at få den prikket ind ved bagerste stolpe. Et godt italiensk angreb. Ja, så jeg tvivler om, at Færge overhovedet ved, at hun har en modstander i ryggen. Det her, det er ikke en god situation for Veje, fordi hun ender i 2 mod 1. Så kommer der ind i et okay indlæg. Jeg tror simpelthen, hun ved, Færge, at der er en modstander i ryggen på hende. Det er mere held end forstand, at Danmark ikke er bagud med 1-0. Ja, den bliver lige blokeret ud til Italiens første hjørnespark. Prøv at se her. Lidt for nonchalant der Færge i forhold til, at de orienterer sig inden indlægget. Hjørnespark Italien. Og den kommer meget farligt ind. Den ligger næsten og roterer på stregen her foran Maja Bay, der lige får sparket væk i første omgang. Et dansk landshold i problemer. Endnu mere. Ingen opdækning her. Hvad gør de så, Italien? Får et nyt hjørnespark. Det er et dansk landshold, som defensivt er helt væk i de her minutter. Ja, vi må bare konstatere, at Italien for alvor har meldt sig ind i den her kamp. Det er selvfølgelig også lidt uheldigt, det her. Og så ender det så med at være heldigt for Danmark. Det er Ballisager, der mistimer den første omgang. Det løb især for Harder. Også Jenny Thomsen her. Jenny Thomsen. Der er i hvert fald mulighed for et dybde løb til Signe Brun. Ja, det er ikke så dum en idé, Emma Færge, bare med den lange direkte. Søgte at finde Holmgaard. Snerle. Ja, det er en fin bold til Harder. Lige får vippet den videre med hælen, og det er den bedste danske mulighed i første halvleg. Det er rigtig godt arbejde af Snerle, og det er også en udmærket afslutning af Harder. Jeg var faktisk i tvivl, om hun overhovedet rører den. Jeg tror lige, Harder, lad os lige se den her, men du kan sige det selv, Lenniger, den bedste mulighed Snerle med indlægget. Der kan vi ikke rigtig se, men jeg må også bare konstatere, at vi har været lidt efter hende, Laura Giuliani. Men det der er altså en god refleks. Her. En god redning. Får hun ikke lige et touch på den? Nej, det tror jeg faktisk heller ikke. Men uanset hvad, en rigtig, rigtig fin redning derinde af Giuliani. Men dejligt at se Danmark komme frem til en stor chance. Jeg tror faktisk, det er Linardi, der rører den. Ja, det kan godt være. Uanset hvad. Det tætteste. Caruso med indlægget mod Piemonte. Stadigvæk Piemonte kommer til afslutning. Men den bliver blokeret i det danske forsvar. Jamen, det kommer hun også for plads og tid.
Minardi var kommet langt med frem. Og her måske igen Piemonte. Og det ender med hvad? Et målspark. Godt gennembrud af Saturini på venstre siden. Og Piemonte med, kan vi godt kalde det klassisk italienske gestik her. Og jeg synes også, hun har en sag. Det lignede et hjørnespark. Det gør det. Ja. Det gør det. Men hvad så med Danmark? Snærle. Kan hun skyde direkte Snærle? Det gør hun ikke. Løfter den ind bagerst, og den kommer der ikke noget ud af. Jeg synes, der var mulighed for at skyde direkte. Men skyde? Ja, det har danskerne ikke gjort så meget. En halvleg med mange udfordringer. 0-0 ved pausen. Vi er tilbage i Herning med analyse i studiet. Sidst i pausen. Inden da, så er vi om et øjeblik her på kanalen. Det bliver sat i gang lige om lidt. Så lad os give råd til Henrik Lindiger og Anela Muminovic. Ja, plads til forbedring af sådan bundlinjen, jeg hører fra vores pausestudie. Det tror jeg, vi er enige om heroppe. Også underholdningsmæssigt. Bedre spiller bare noget hurtigere. Saturini ind til Caruso. Og det kan godt blive farligt, det der. Får lov til at sejle. Og det er fine ting her fra Italien. Saturini på venstrekanten. Og det er mulighed for Caruso. Og det var Cantora, der kom. Og det er faktisk en rigtig godt italiensk angreb, vi ser her. Synes jeg spiller fint igennem. Ja, Piemonte, der får lov til at lægge den af til Giuliano. Hun skal ikke have så meget plads her. Fantastisk fod. Det er også et godt indlæg. Heldigvis. Ja, Cantora her. Det er en god afslutning. Svær bold selvfølgelig. Fint spil af Italien i højre siden. Di Guglielmo på vej igennem. Og hvem ligger bagerst? Ikke nogen italienere heldigvis. Giuliano. Caruso. Piemonte. Det er godt spillet det her i Italien. Det er en stor mulighed, og det er 1-0 til Italien. De spiller Danmark fuldstændig tynde her. Adriana Caruso bringer Italien foran med 1-0. Bayern München-spilleren sender den ind efter et, må jeg sige, italiensk mønsterangreb. Ja, men jeg må også bare sige, Lindiger, det er også ekstremt stor passivitet fra de danske spillere. Altså, det er flot, at italienerne de kan kombinere sig, men det må aldrig ske, at de på den her lette måde kan kombinere sig her. Kvalitet, der giver alt for meget plads til Piemonte. Så er det Caruso. Selv 1-2. Ja, det er simpelthen for nemt. Ja, bare lige lagt af Giuliano på at se den der. Bum. Og så er hun fri. Og iskold med en kropsfinte. Det er godt lavet også. Det er selvfølgelig godt lavet, men det her med, at hun bare spacerer forbi Caruso efter hun er afleveret. Der er ikke nogen, der følger med hende. Det er simpelthen godt nok. Og et passivt dansk landshold i store problemer. Vi havde håbet på et mål fra en Bayern München-spiller. Ja. Men det skulle helst være en anden end Caruso. Og jubel hos Soncin og de øvrige italienere. Og så er Danmark presset. Danmark skal jo entydigt gå efter, der ikke får ryddet op i første omgang. Boateng har et godt venstreben. Han får lov til at sejle forbi. Jeg kan godt forstå, at hun ser lidt bister ud, Maja Bay. Her hvor vi skal have den første italienske ud- og indskiftning. Nærligt. Det var ikke meningen, det hjørnespark, men det bliver farligt. Jeg tror ikke på, at hun har lavet sådan en jordstryger der. Maja Bay. Altså, plads til Forstalsa. Skal bare skyde derfra, Forstalsa. Ja, selvfølgelig skal hun da skyde. Og så skaber det en farlig situation, for netop indskiftet Johanna Forstalsa. Det var vel første boldberøring, det her. Ja, du er ikke den eneste, der sagde skyd her på stadion i Herning. Og som man selv siger, selvfølgelig skal man da gøre det i den her situation. Venstrebenspark. Det er ikke meget fart, hun er på, så det er også... Ja, den skal hun selvfølgelig have. Den skal hun have. Giuliani. Hun også. Fint at markere sig med det samme. Og dansk hjørnespark. Det har der heller ikke været for mange af, så det er udmærket af Forstalsa. Hun når lige at slippe på det rigtige tidspunkt. Lige at slippe, ellers havde det været en klar advarsel til Snærle. Indlæg fra Svava. Ind og skruet med venstrebenet. Og den skaber masser af problemer i det italienske forsvar. Nu sker der lidt. Ja, de brokker sig stadigvæk over, at de vinder Snærle laver frisparket. Og se her.
indlægget fra Svava, som Severini, tror jeg det er, lige får clearet til hjørnesparket. Og her er pludselig en helt åben mulighed til Italien, modsat i feltet. Og så er der offside. Afslutningen og målet for Sassolini bliver ikke noget mål. Armen i vejret og flaget i vejret. Ja, det kan hun... Den ser også ganske god ud. Den er god, men altså... Meget godt sparket ind ellers. Det er godt sparket ind. Yes. Den er så god på hovedet derinde. Severini stadigvæk. Og der støder de kun sig selv. Dansk forsvar, der får fuldstændig klumret i det. Der er de altså heldige med, at det ikke bliver til mere i første omgang, men det gør det så i anden. Og Italien tæt på at lukke kampen. Hun er blevet derop, Di Guglielmo. Og den sparker hun altså flot ind efter et uafklaret dansk forsvarsspil. Jeg synes, de havde flere muligheder for at cleare den. Men i stedet for, så dumper den hvad? I tredje omgang ned for fødderne af Lucia Di Guglielmo. Og dermed 2-0 Italien. Ja, og så vi efter 1-0-målet til Italien, at Danmark samlede sig i en klynge og sagde, kom nu venner, det her det kan vi så godt vinde. Denne her gang, der er attituden altså anderledes. Det er Stine Ballesager og Pernille Harder, der faktisk råber af deres medspillere, at de skal til at komme i gang. For det her, det er simpelthen ikke godt nok. De takler hinanden i forsvaret, og så rammer den en i ryggen, og så er det godt sparket ind af den italienske forsvarsspiller, som på trods af sin defensive position er nummer 3 på topscorerlisten i Serie A. Hun kan godt score mål. Roma-spilleren 10 mål i Serie A. Og nu op på 2 på landsholdet. Men det er nemt at score, når man får lov til at gøre det på den her måde mod et meget passivt dansk. Ja, så rykker vi op på en A, B, C-stykker. Vi er ikke bare ikke noget point, kan man sige. Måske vil vi være det her. Det må det helst ikke blive, fordi så er det helt sikkert, at Italien overhaler Danmark, og det gør de her. Super afslutning, må jeg også sige, af Cristiana Girelli. Det er individuel kvalitet, som vi slet ikke har set fra Danmark i aften. Og det her, Arnela, det nærmer sig en ydmygelse. Det her, det er en decideret afklapsning. 0-3. Og fuldt fortjent, at Italien ser det ud til, vinder 3-0. Og det er Girelli, der har været fremragende, efter hun er kommet ind. Jeg er nødt til at sige, at Danmark må kæmpe videre, fordi at det er ikke uden betydning at få reduceret til 1-3. Så står man lige med Italien indbyrdes. Men ved du hvad, det tænker man overhovedet ikke på. Hverken som spiller eller som træner her selv. Lad os lige nyde den her scoring. Prøv lige at se afslutningen, den er lækker. Det er den altså helt oppe i hjørnet. Det må vi bare sige klap, Cardoso til Girelli. Det er høj klasse, det her. Og så kan man finde en masse fejl i det danske forsvar. Jeg er nødt til at sige, at det er et flot mål. Det er det. Og du sagde det også, da hun blev indskiftet. Ja. Det kan godt være, at hun er oppe i 30'erne. Ja, hun er 34. Det er ligegyldigt. Det er fuldstændig ligegyldigt, når man bevarer at have den her kvalitet, som hun har til det. Det løb, hun laver, den præcision, og så er det godt nok et yderside skinneben, men den sidder jo, hvor den skal. Det er man fuldstændig ligeglad med, når man angriber. Det skal jeg lige så sige. Det er en decideret afklapsning, danskerne er i gang med, som du siger. Til at lægge den ind, og det bliver med højre benet så. En god tur af Svava. Og mulighed for dansk reducering. Måske her kommer den. Nej! Stor mulighed til Emma Ferro, som scorede i den omvendte kamp. Det havde været rigtig godt, det her. 93 minutter og 19 sekunder skulle der gå, før at Danmark fik deres største chance i den her kamp. Ja, det var det. Og den er kæmpestor. Fra 12 meter skal hun ramme. Det er godt, at spillerne ikke tænker på det, men trænerne kan deres hovedregning. Hvis jeg må gøre det færdigt. Konklusionen må være, at Italien var klart bedst, og Danmark er yderst skuffende i den her kamp. Der er ikke meget andet at sige. En meget præcis konklusion, du kommer med, Arnela, efter en stor skuffende dansk aprilaften i Herning. Italienerne jubler over en overraskende og